Den politiske sang. Betjente, de banker løs på studenter. Ingen kan se, hvor kampen den ender. Mågerne flyver, rotterne kryber. Hele verden er lave. Hvorfor skal vi kæmpe? Hvorfor skal vi skændes? Hvorfor er en kvindes mening ikke som mændenes? Hvorfor kan vi ikke have den samme alle sammen? Så vel som for ung, som for gammel. Skal vi have den samme fattig og så fin, så foreslår jeg gerne min. Når hele verden er at lave. Det her, det er et mellemspil. Se i Uganda i Afrika. Sidder ham general i de her mennesker. Han er det, som han vil have. Ellers skal han ikke have. Hva? Når hele verden er at lave. De må godt synge med på det sidste mellemspil. Og i Chile, der går chilenske oberster er sur og træske. Og tramper og stamper. Jeg tør allé og tager på min velo. Ned og hils på alle de andre. Når hele verden er at lave. Det er ikke det sidste mellemspil endnu. Og disse her, som sagde kerneværker, skal de gå forud for liljer og lærker. Jeg tror først, vi bliver rigtige enige, når alle har den samme mening. Men her i pavillonen går det godt. Tak.